Vi kommer fra Middelaldercentret. Vi skal fortælle jer lidt om historisk fægtning. Det ved vi nemlig rent faktisk noget om. Men det er nok lidt anderledes, end man egentlig forestiller sig. Se, i middelalderen så kunne man lære at fægte hos forskellige folk. Man kunne blandt andet lære det fægtemestre. Og I har jo sikkert alle sammen set Robin Hood og alle mulige andre ridderfilm. Og har set, hvordan man fægter, og I tror sikkert, det er noget med, at man løber op og ned og svinger sig herop i taget og sådan noget. Men når vi er færdige med det her, så skulle I gerne have en noget anden og lidt mere korrekt tilgang til tingene. Hvorfor vil man lære at fægte? Ja, umiddelbart kan man sige, jeg vil gerne overleve, hvis der er nogen, der prøver at angribe mig, så vil man gerne kunne forsvare sig. Men der er også en anden ting ved det, fordi borgere i byer i middelalderen, de havde faktisk pligt til at beskytte den fjerdedel af byen, som de selv boede i. Og man kan ikke bare lære det af sin nabo, hvordan man fægter, så der var faktisk fægtemester, som rejste rundt og lærte folk at fægte. Og vi er rigtig heldige, fordi der er en del af dem her, som har skrevet fægtemanualer, simpelthen trin for trin. Når en mand slår sådan, så gør du sådan. Og det er nogle af de teknikker, som vi har brugt her. Ja. Og der er en del af tingene, vi er ret sikre på. Det er dem, vi vil vise her. Så er der også nogle af fægtebøgerne, der er ret uforståelige. Der for eksempel snakker om, at man skal bruge bronzehugget, og så kommer der 3 forsvar mod bronzehugget. De har bare ikke givet skrive ned, hvad bronzehugget er. Meget frustrerende. Vi kan ikke bruge det til noget som helst. Når man lærte fægtning dengang, så var det ikke kun svær, det var brydning, det var stavvåben, langt, kort, svær, dakker, forsvar mod dakker, og jeg tror, vi lægger ud med stavene her. Det er en pind, det er et dejligt billigt våben. Den slår rigtig, rigtig hårdt, så det er også et godt våben. Hvis du for eksempel bliver overfaldet af en eller anden røver, der vil have dine penge, og han har sin kniv, så er pinden ret meget længere. Bang, væk med ham. Og så er stavkampen jo også forløberne, skal vi sige, træningen til alt, hvad der hedder spyd og hellebarder. Når man kæmper i formation, så har man ikke så meget plads, så man kan ikke sådan lave de helt store armbevægelser, så dør ens makker. Man bruger tit noget, der hedder feltpositionen, hvor man står sådan her. Skulder ved skulder, arbejder med hug og stik. Og så er den middelalderlige fægtning. Det er ikke så kompliceret. Det er ikke meningen, at man skal kunne træne 10 år og blive sendmester. Hvad ved jeg? Man skal kunne have nogle lektioner, og så skal man kunne bruge det. Der er en grund til at gøre det kompliceret. Står Jeppe og jeg over for hinanden, vil jeg gerne have, at han skal blive død. Skub til side, stik, færdigt. Dejligt nemt. Jeppes forsvar er lige så nemt, det er det samme. Og så er det mig, der er færdig. Og nu prøver vi lige at sætte det lidt sammen i en lidt større sekvens. Og der fik vi lige demonstreret et af de andre principper, nemlig princippet om at følge efter. Ikke noget med slag, trække sig tilbage. Jeg bliver ved selv, da min hånd lige gled på staven. På et eller andet tidspunkt, så rammer jeg ham. Men det er egentlig ikke stavene, vi er kommet for at vise. I vil sikkert gerne se noget, der siger kling og er semi-skarpt, så vi går lige over til sværene. Se, sværene, de er jo lavet af stål eller jern. Og vi har et sværd her, og nu skal jeg lige bruge en frivillig, og den frivillige, han sidder der. Du er frivillig. Du skal hjælpe mig med et lille vurderingsspørgsmål, fordi det her ligner jo i høj grad svært. Der er et håndtag, og der er noget til at beskytte hænderne, og du må gerne træde en gang op her. Nu får du det her i hånden. Og så skal du sige mig, hvordan synes du det er at holde på? Er det sådan tungt? Er det afbalanceret? Er det god balance? Er det tungt eller let? Eller hvad siger du? Er det dine sådan forventninger til et middelaldersværd? Det er forventningen til et middelaldersværd. Fint nok. Så får du lige et andet våben, og det er det her. Det er meget let, ja. Og hvad med balancen? Fin balance. Et af de her sværd er lavet på efter nøjagtig kopi af et sværd, der ligger på Roskilde Museum. Og hvilket af de her 2 sværd tror du det er? Det ved du ikke? Umiddelbart vil du sige det her, og det er forkert. Vi gjorde det her i hele sidste sæson nede på Middelaldercentret, og vi havde 2, der sagde, at det var det der sværd. Alle andre mente, det var den her. Du må gerne sætte den igen. Det her er et tungt, uhåndterligt sværd. Vi kalder den klumpen, fordi det er virkelig en klump. Det har ikke noget med et middelaldervåben at gøre, det er tilfældigvis sværform. Det er så tungt og uafbalanceret, at man ikke kan bruge det til alle de her fægteteknikker. Hvis man laver et hug med det her sværd, så kan du ikke stoppe dit slag. Det man gerne vil, man kan lave et hug, og så har man stadigvæk en spids i ansigtet på en eller anden, så man kan pille ved deres tænder. Men det her våben, hvis man prøver at hugge igennem med det, så fortsætter det indtil det rammer noget, og det er nede i jorden. Og i det sekund, så er jeg ligesom temmelig blottet på hele kroppen, og det er så tungt, at jeg ikke kan nå at få det hen og blokere. Ja. Middelalderens sværd er lette. Godt. Og det er nemlig grunden til, at
99,99% personer, vi har gjort det her med, siger, at det tvungne er det rigtige middelaldersværd. Det er jo det, Hollywood fortæller os. Ridderen var enormt stærk, sværdet vejede 5 kilo, og hvad ved jeg? Ridderen kunne ikke bevæge sig i sin rustning, han skulle hejses op på hesten af en kran, og det passer selvfølgelig ikke. Skal man i krig, det gælder om at være let, kunne bevæge sig, og våbnene skal være lette og hurtige. De to, vi har her, det er ridderens tveæggede sværd, vejer ca. 1100 gram. Og den vi har her, det er en såkaldt langmesser, altså en lang kniv, og det må man jo sige, det er. Den er kun skarp på den ene side, og det betyder, at den er lidt nemmere at lave. Den behøver heller ikke helt lige så god stålkvalitet som ridderens sværd, så det her, det er noget, som mange af byens borgere kunne have råd til at have liggende. Og den anden Hollywood-myte, det er den om paraden, nemlig at man parerer med den skarpe del af sværdet, sådan der. Og det gør man ikke, fordi for det første så kommer der et stort hak i mit sværd og et stort hak i Jeppes sværd, og er mit sværd ikke hærdet helt som det skal være, er der en smedebrist, så knækker det, og så er mit hoved nedenunder, og det er absolut ikke en ønskværdig situation. Det man gør, det er, at man sætter hans sværd til side. Jeg bruger min skarpe æg mod hans flade side. Jeg flytter den. Jeg stopper den ikke. Jeg flytter den bare. Anden Hollywood-myte. Når sværdene har ramt hinanden, så gør man sådan her for at levere et drabeligt hug. Det er også bare halvdumt, fordi så stikker han mig. Man gør det, man binder med sværdene. Jeg bliver på hans sværd. Der er ingen grund til at bruge store bevægelser. Det er varmt nok i det her tøj, med alle omstændigheder. Skub til side. Og stød ind. Burde sidde heroppe, men af hensyn til Jeppe tager vi den hernede. Jeg har godt fat i hans sværd. Hvis han så ikke vil stikke, så prøver at skubbe til side, så ser det sådan her ud. Det kunne man jo godt forestille sig, det er ikke særlig rart. Og så kommer jeg rundt der, hvis vi lige tager den ned i tempo. Sæt til side, marker stikket ind. Det øjeblik, han flytter, springer jeg rundt og hugger til den anden side. Det er derfor, våbnene skal være lette og ikke nogen tunge klumper. Skal man partout lave en stopparade med sværdet, så bruger man den flade side. Den er fleksibel i et hærdet stålsværd. Den kan tåle temmelig meget belastning uden at knække. Det kan den skarpe side ikke. Så ser det nogenlunde sådan her ud. Bang, sværdene sidder godt sammen her. Jeg har god styr på hans klinge. Når jeg så er så tæt på, som jeg er, så kan jeg træde ind, gribe fat om ham her, smider ham meget forsigtigt af hensyn til hans headset, og støder til. Det gjorde man også i middelalderen. Ridderlighed alt det her, ikke? Så er der måske nogle af jer, der sidder og tænker, at hans sværd er jo ikke skarpt, og det er den eneste grund til, at han kan gribe på den her måde i det, man kalder halsværdsgrebet. Og det passer egentlig ikke. Jeg kan godt holde fast på mit sværd på den her måde. Ja, vil du, Jeppe? Ja, det her det er min spisekniv, den er rimelig skarp. Jeg kan godt holde sådan her. Det sker der ikke noget ved. Det er først, når jeg begynder at skære, og det er det samme med sværdet. I ved også, hvis I skærer et stykke bøf eller et stykke kød, så sidder jeg ikke bare og trykker ned eller hakker på det, men laver skærebevægelser. Så længe hans hånd ikke flytter sig på klingen, så er han faktisk rimelig sikker på ikke at komme til skade. Og der er tit folk spørger os, hvad er den bedste fægteteknik? Jamen det er der ikke noget, der hedder. De her fægtebøger er bygget op som angreb, forsvar, forsvar mod forsvaret, forsvaret mod forsvaret mod forsvaret osv. Så det vi lige har lavet her, det er der selvfølgelig også en måde at komme videre fra på. Jeppe angriber, jeg parerer, går ind for at kaste ham, og så flytter han sig. Jeg kan ikke nå ham længere med et eventuelt stød. Hvis jeg begynder at gå baglæns, så render han sikkert efter mig, så jeg ændrer grebet på sværdet, træder til side og slår ham i hovedet med endenknoppen eller parerstangen. Det hedder morslaget. Den er ikke skarp, men det virker lidt som stridskølle. Selv hvis han har en hjelm på, skal han nok få den i hovedet. Og så er der ikke noget, der hedder fair play i middelalderfægtning. Der er en renæssancefægtemester, der snakker meget om den italienske kårefægtning og siger, at det er noget skidt, fordi fægterne glemmer the left hand and the kick in the cutters, hvilket frit oversat betyder, at man glemmer at tage fat med venstre hånd, og man glemmer at sparke i skridtet. Det må man godt. Så nogle af de middelalderlige fægteteknikker her går simpelthen ud på at få fat i modstanderens våben, fordi det er en rigtig god ting at være den eneste, der har kontrol eller kan bruge sit våben. Det kan for eksempel se sådan her ud. Det gik rimelig stærkt, så vi tager det lige lidt ned i tempo. Når han angriber, så går jeg op og parerer med den flade side. Så griber jeg rundt om hans arm, nu har jeg fat i ham, og så har jeg ellers frit slag på alle hylder. Jeg kan hakke ham i
hovedet, jeg kan stikke ham i maven, eller snitte hans knæskaller op. Det er rigtig effektivt, men som Miguel fortalte lige før, så er der også forsvar til de her teknikker. Så der er selvfølgelig også en forsvarsteknik til det her, desværre. Og det der sker, er, i det sekund han ser, at jeg går op og prøver at gribe, så snitter han mig lige i armhulen. Au! Så dasker han sværdet tilbage. Det har to ting. For det første, så gør det lidt ondt. Det er ikke noget, jeg dør af. Han har også pareret mit sværd heroppe. Jeg kan ikke sådan umiddelbart komme ned. Og så skal der ikke så meget fantasi til at forestille jer, at der skal ikke så meget kræfter til for at begynde at stikke i lunger og hjerte og hvad ellers sidder derinde bagved. En ting, vi ikke ser så tit i fægtebøgerne, som egentlig er lidt overraskende, det er angreb mod benene. Og man skulle ellers mene, at de var et fantastisk målområde, fordi hvis ikke du er ridder og har fået råd til benpanser, har man formentlig kun en eller anden form for ringpunje eller vams på overkroppen. Så et dejligt stort ubeskyttet ben, ikke noget problem. Men der er bare en enorm ulempe ved at gå efter benet. Og det er nogenlunde den her. Angriber jeg hans ben, angriber jeg lavt, så kan jeg ikke dække mig. Mit hoved er fuldstændig ubeskyttet, så hvis jeg laver det her, selv hvis jeg rammer ham, jamen, så kan han sidde med en forbinding om benet på krogen og snakke om den der idiot, han mødte i kamp. Hvis jeg vil hugge efter hans ben, så er jeg nødt til at flytte rundt på ham først. Jeg er nødt til at have hans sværd væk. Og det kan gøres med et hug efter ansigtet, så parerer han. Så stikker jeg efter hans ansigt, så flytter han sit sværd pænt op i højden. Nu kan jeg nappe hans ben. Så har vi tit publikummer, der siger, kunne han så ikke lige trække sværdet ned eller et eller andet, men vi prøver lige at sætte en lille smule tempo på. Kommer du herover, Jette? Det ved jeg ikke. Klar. Hans sværd er faktisk på vej op i det øjeblik, hans ben falder af. Godt. Så ser vi jo tit, at ridderne har deres store skjolde. Skjolde er en fantastisk ting, men for håndværkere i en by, så er de lidt upraktiske at slæve rundt på i det daglige, ikke? Så har man sådan en her, et lille håndskjold, en bukler, og det her er umiddelbart et fjollet skjold, fordi hvis jeg holder det her, så kan I godt se, så er der ret meget af mig, som det ikke dækker. Men I skulle gerne alle sammen kunne se, hvis jeg ruller det herud, så dækker det altså mere af mig, og det er herude, man skal bruge det, fordi her skal der ikke særlig meget bevægelse for, at et sværd oppefra kan jeg dække her, og et slag nedefra kan jeg dække med en lille bevægelse sådan her. Og de her små bukler, de gør lige pludselig, at vi godt kan, eller han godt kan få lov til at hugge mig i benene, sådan uden at flytte alt for meget rundt på mig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det her hver gang. Det er dumt. Ja, du er til at komme med i gang. Som udgangspunkt, så flytter jeg mig også, for hvis jeg ikke fanger den her, så er der ingen grund til at stå, hvor han hugger. I og med, at jeg har styr på hans våben med skjoldet, så kan jeg nappe hans ben. Og så er det her lille skjold jo ikke stjerneformet, bare fordi det er pænt. Alle de her takker skal bruges til en masse interessante ting, som Jeppe ikke kan lide, men vi gør det alligevel. Parerer ligesom før, gå ind, og så tager man den her og smadrer, lidt forsigtigt, for Jeppe er sart, ned over hans arm, og så har vi ellers frit slag på alle kanter her. Og den position her, det er sådan set det, der er blevet afbildet i de her fægtemanualer. Der står en mand med et sværd pænt placeret i nakken på en mand, der sidder på knæ med ryggen til. Og første gang vi så det, tænkte vi, det er lidt mærkeligt det der. Hvorfor har han vendt sig om? Men det er den naturlige sådan bevægelse, når ens albue bliver smadret med sådan en lille fin skjold der. Der er en lille krog på skjoldet. Det kan bæres her i bæltet. Men igen, sværd koster penge. Og de er smarte, hvis man vil ridder. Der er de et statussymbol. Men selv sådan en lille lang kniv, som Jeppe har der, den er bare lidt upraktisk, hvis man er håndværker i en købsted. Man har sit arbejde og pas, man skal på markedet, og den er basically i vejen hele tiden. Så det våben folk oftest gik rundt med, hvis de havde råd til det, det var knive. Enten en lille bæltekniv, som alle havde, eller de lidt større våbenknive. Så det er som den her, og den har en vidunderlig trekantet klinge, og den ser vi også, der er nogle forskellige første verdenskrigsgrupper og folk fra den amerikanske borgerkrig. Hvis I kigger på deres bagnetter, er de også trekantede, og det er fordi, de laver nogle vidunderlige store sår, som ikke bare sådan lige heler. De er forbudt ifølge Genève-konventionen at bruge i krig nu, og det kan man måske godt forstå. Men det er altså de her våben, som oftest bliver trukket, når der er nogen, der bliver uvenner på krogen over at slage terninger, eller hvad det nu måtte være. Og man lærer selvfølgelig både at bruge sværd og stav i fægtebøgerne, men vi bruger selvfølgelig også kniv, fordi man ved godt, det kan altså godt ske med de her. Det her er, det ved jeg ikke, 30 cm stål, og den er spids i den ene ende. Det har jeg ikke umiddelbart lyst til at træne særlig meget med. Der skal ikke særlig mange fejl til, før der er en eller anden, der sidder med sådan en her i maven. Så vi gør det, som man også gjorde i middelalderen.
Vi bruger de her dødsensfarlige træknive. Man var heller ikke idiot i middelalderen, men vidste jo også godt, at en lille fejl kunne altså koste ens albue, eller maveregion, eller ansigt, eller hvad det er. Så man har altså brugt træknive og trævåben til at træne nogle af de her teknikker med, fordi det simpelthen bare er mere sikkert. Og den her trækniv, den der store dakker der, så meget er forskellen i vægt ikke, og mange af de her teknikker, det betyder ikke noget, at den lige er 200-300 gram tungere. Jeg vil også sige, at vi havde det fornøjelse sidste efterår at teste de skarpe knive på et dødt slagtet får. Det hang der alligevel, det var dødt, så det spurgte vi, om vi måtte, og det måtte vi gerne. Der var en, der havde en teori om, at hvis man dolkede folk med det her, ville kniven glide af på ribbenene. Det gjorde den ikke på fåret, da kniven gik i til fæstet. Da vi prøvede kraniet, og får har en ret tyk pandeskal, der satte kniven så sådan et stykke nede i hovedet på fåret. Derfor trævåben. Det kan jo ske, at man ikke når at trække sin egen kniv. Det er sjældent, folk kommer hen og siger, jeg har lige tænkt mig at overfalde dig, så skal vi... Skal så ikke lige... Ja. Et knivoverfald dengang som nu, nu kører vi lidt ud for konceptet, jeg viser det bare, det ser tit sådan her ud. Okay, nå. Ja, så en af de første teknikker fra fægtebøgerne, den siger, at man skal gøre som følger. Det gik lidt stærkt, så nu viser vi den lige en anden vej, så våben ikke flyver i alle retninger. Det der sker er, i det han går op, så har jeg min underarm her, så begynder jeg at vride, så fat, og på et eller andet tidspunkt, så bliver trykket for stort, og så slipper han kniven helt automatisk. Og så er der måske nogen, der tænker, jamen han kan da bare holde ordentligt fast, og det kan vi da godt prøve. Som teknikken siger, enten tager du hans kniv, eller også så brækker du hans arm. Og ligesom med sværene, så er det jo rigtig fikst at have fat i modstanderens våben. Og der er også nogle knivteknikker, som gør, at man kan få fat i modstanderens våben. Og det her, det er en teknik, der hedder saksen. Ganske effektiv. Det der sker er, at endnu en gang vi går ned, blokerer med nedre del af underarmen, så griber jeg op og tager fat om min egen klinge. Selvom den er skarp, kan jeg godt gøre det her. Så begynder jeg bare at trække tilbage. Og hans hånd, han kan ikke, selvom han ville, så kan han hverken få den fri eller slippe kniven. Og når det her foregår hurtigt, som man kunne se, og han vidste ovenikøbet, hvad der ville ske, så ryger man altså på ansigtet ned i gruset, eller hvad det måtte være. Og igen, som Jeppe sagde i starten, det er ikke noget med op og ned ad trappen, og vi svinger os i loftsbjælkerne. En knivkamp kunne se sådan her ud. Og sådan ud. Og i al sin enkelhed, når han angriber, stop hans arm med den skarpe side af kniven, det gør ondt. Dreje, skubbe, og så har jeg ikke engang svinet min egen kniv til. Og så havde vi jo lidt af en situation i går, fordi vi havde faktisk planlagt at slutte af med at fortælle jer en teknik om, hvordan man røver en bonde. Det er en praktisk ting at kunne øvrigt. Ja. Men så kunne vi læse i programmet herinde, at vi havde en spektakulær afslutning på showet. Det var der bare ikke nogen, der havde fortalt os om. så tænkte jeg, nu gør jeg noget, som vi ikke kan nede på Middelaldercentret. Vi skal være i dragt, det skal være 100% korrekt. Så det der Jeppe har taget på hovedet nu, en moderne fægtemaske, det må vi selvfølgelig ikke. Men det må vi her. Så nu får jeg også lov at slå Jeppe rigtig oven i hovedet, og det synes jeg i hvert fald er spektakulært. Også selvom hans mor ikke var så begejstret for det. Igen middelalderfægtning. Det skal være enkelt, det behøver ikke at være så sofistikeret. Jeppe står i en udgangsstilling, han dækker sig. Jeg kan ikke rigtig komme til ham nu, den der er i vejen, jeg er nødt til at flytte den. Klar, Jeppe? Slut. Der er selvfølgelig også et par andre variationer, den I så før. I kan godt forestille jer, hvordan det ser ud uden gitter. Og et hug, vi normalt ikke har mulighed for at bruge, et tværhug, det kommer nemlig vandret ind her. Det behøver ikke tage så lang tid. Er du okay, Jeppe? Og det var, hvad vi havde at vise jer. Vi skal rydde standen, har der er nogen, der skal til lige om lidt, men vi står ved Middelaldercenterets stand dernede i hjørnet. Der har vi våbne fremme, så er I meget velkomne til at komme ned og kigge nærmere på våbne og stille spørgsmål. Mange tak.